Egedal Maskinfabrik, de har bygget en speciel maskine til mig, hvor vi har lavet et større udslag på de her tænder, som kører sådan her. Vi er oppe på at have 27 cm, hvor tanden bevæger sig sideværs. Og så har vi monteret 2 ekstra strilesektioner på den, så den kører med 4. Og så i stedet for et parallelogram, så kører den på 4 støttehjul og en løs topstang, så traktormaskinen kører uafhængig af hinanden i terrænet. Den følger terrænet rigtig godt. Egedals maskine laver et fantastisk stykke arbejde ved, at den går helt ind til planten, rundt om dem og på begge sider, og den går imellem dem, og det gør den på en skånsom måde, uden at gå dybt i jorden. Den kan arbejde kun en centimeter i jorden, og den kommer rundt om alle planter. Der er ingen steder, som snyder. Og det gør den mere skånsom, end når vi kører med en traditionel strile.